Godmorgen YouTube. Vi skal lave en crossbar challenge i dag. Så En længe ventet crossbar challenge. ja, vi ved at Det var toget. den har jo været meget efterspurgt, den her. Vi har fået, der er mange fans, der har skrevet til os. Lav crossbar. Så her kommer den. Vi får 5 skud hver, og jeg tager det fast. Min tur. Kom igen. Ja. Og bak nummer 2. Hvis jeg rammer nu, ligger jeg i en rigtig god position. Fuck, du er dårlig. Tredje spark. Du brænder. Og... ja. Kom igen nu. Det er 4 spark. Kom bare. Hvis jeg rammer nu, så skal Lukas ramme hans 2 næste. Kom op. Kom op. Så lige 4 skud, og du skal ramme. Fordi hvis Jonas rammer, så er jeg tabt. Quiz. Jo. Nej. Så hvis jeg rammer nu, så har jeg vundet. Så er det til mit 5. spot. Nu skal jeg ramme nu for at lave uafgjort. Jo. Og drenge, jeg tror virkelig, han misser. Skal jeg virkelig vinde over Lukas Børner i Crossbar Challenge? Yeah!